Hej og velkommen til min lille guide. I dag vil jeg simpelthen vise jer, hvordan jeg laver et billede, der minder sådan cirka om det her. Jeg synes egentlig selv, det er blevet rimelig fedt. Jeg ved bare ikke, hvad jeg synes. Anyways, vi skal op og begynde. Det vi gør, det er, at vi går ind i Photoshop. Jeg er så snydt lidt. Jeg har allerede startet et dokument. Det vi så gør nu, det er, at vi simpelthen går herover i baggrund. Her. Dobbeltklikker vi på det blå. Og dobbeltklikker vi her. Så har vi det, der hedder farveforløbsmaske på dansk. Så går vi op her, dobbeltklikker vi. Kan vi se her. Der står sort til hvid. Altså det ser lidt fæsent ud, synes jeg. Sådan lidt for fæsent. Men altså, ja. Det er så simpelthen gør nu, det er, at vi går ind her. Klikker på den sorte farve. Klikker vi farve. Så vælger vi, hvad den skal starte med at være. Så tager vi den derfra. Så klikker vi på den hvide, klikker på farve. Så skal vi simpelthen vælge en farve, den skal slutte med at være. Tager vi, det tager vi den her. Godt. Okay. Nu skal vi simpelthen, vi lukker lige den ud. Nu skal vi simpelthen have sat, tekst på, eller ikke tekst, vi skal først have sat den her ramme på. Det har vi simpelthen gjort ved at gå op i en, her på Bourget, tror jeg det hedder. Og så har jeg fundet en brush herinde. Jeg kan ligesom ikke huske, hvad side den ligger på. Man går først op i brushes. Selvfølgelig. Og så var det vist på side 8, tror jeg. Jeg tager lige 7 og se om den kan ligge der. Nej, det var side 8. Her. Waylights brushes. Klikker du på den, klikker man simpelthen download. Og når man har det, så kommer der en fil frem her. Så går man ind på Vista så går man også på XP, går man også ind i harddisken. Klikker man, vi tager programmer. Bagefter går vi ind i den, vi finder den mappe, der hedder Adobe. Finder vi mappen, der hedder Adobe Photoshop CS4, som vi lige klikkede på. Finder vi presets, og så bagefter brushes, og smider vi den simpelthen bare herind. Og så for at vi skal starte Photoshop forfra, så kan vi simpelthen, så går man bare ind i brushes og klikker load herover, indlæs. Nu skal vi have fundet den brush, som jeg brugte. Det var, så jeg husker hvad det var, det var den her. Så skal vi simpelthen, det er lidt meget den her lige nu. Jeg skal få en rimelig størrelse til den. Lidt mere. Det er fint. Så klikker vi simpelthen bare lige meget, hvad farven er. Du kan se, der var begyndt at komme lidt effekt i det. Nu går vi op her. Dobbeltklikker vi på det blå. Finder vi den, der hedder farveforløbsmaske. Så går vi simpelthen op igen her. Og så tager vi den her. Og så klikker vi på den røde farve. Og så tager vi simpelthen bare og laver et lag af forskellige farver orange, som jeg gjorde før. Her, det tager lidt tid, men det må man leve med. Jeg skal yde for en yde, eller sådan noget. Så skal vi lige finde den. Jeg ved ikke, om jeg stemmer lidt hæs lige nu, men det er ikke med vilje. Sådan 18 hov, så den er den bare fra af. Fuck af, Kevin. Nu har vi cirka. Nu har vi sådan cirka en fed farve her. Klikker vi OK. Bagefter klikker vi den, der hedder indvendig glød. Nej, her. Indvendig glød. Også for det udvendig glød. Det var udvendig glød, kan jeg se her. Klikker vi på den, og så finder vi sådan cirka en orange farve. En orange gul farve, som den jo egentlig også var.
sådan cirka her. OK. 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 Nu skal vi have tekst ind. Og det gør vi ved at klikke her. Indsætter vi teksten. Ja. Og der har simpelthen en fed skrift, der hedder Letter-O-Matic, som ser helt vildt fed ud. Den har alle. Hvis man har downloadet Photoshop på adobe.com, der skulle man have den her skrift. Chok går vi så. Og så sætter vi den i midten. Sådan cirka der. Og så dobbeltklikker vi her igen. Vælger vi igen den, der hedder farvefløbsmaske. Den kommer jeg til at bruge rigtig mange gange. Går vi op her. Skal den stå sådan her, kan jeg huske det var. Nej, der var det. Og så finder vi her. Der. Så skal vi op, og så kan man finde sådan en tilpassende farve. Man må egentlig helt selv bestemme, hvad farverne skal være. Det er bare, jeg kan godt lide den måde, det er sat op på. Jeg er lidt skør, men sådan er jeg bare. Det er fint, det der. Til. Sådan. Sådan der. Klikker vi OK. Og så OK. Men man kan ikke se skriften så meget. Jeg gør det lige igen 2 sekunder. Farvefløbsmaske. Og så tager vi bare den her. Og så siger vi bare sort over til rød. Hvad fanden? Fra sort. Når vi tager den bare fra mørkerød over til mindre mørkerød. Det ser fedt ud. OK. OK. Hvis man vil have udvendig eller indvendig glød, så må man også meget gerne det. Det ser faktisk også pænt fedt ud. Men vi tager begge dele, fordi det ser fedt ud, synes jeg. Det vi gør nu, det er, at vi går ind, og så klikker vi kontrol, og klikker på tekst, altså tid der. Så kan du se, så markerer det ligesom teksten. Så vælger vi den her herop. Så vi tager sådan cirka halvdelen. Sådan cirka halvdelen. Se, det er sådan cirka halvdelen, der bliver markeret. Og så går vi ud her, klikker på nyt lag, og så farver vi den simpelthen hvid. Skal vi finde der. Farver vi den hvid. Og så går vi op i obligatet eller sådan noget. Og så kan jeg huske, det var 14, jeg brugte. Og så hvis jeg så ligesom, hvad det nu jeg gjorde? Jeg gjorde sådan her. Kan se, det ser pænt fedt ud, synes jeg selv. Jeg ved så ikke lige, hvad I synes. Men det var min lille guide til, hvordan man lavede sådan fed baggrund, eller hvad man kan sige. Ja. Jeg kan lige på at gemme den. Og så bliver jeg så nødt til at gemme den i PNG. PNG-filer skal lige siges, de bliver ikke så fede. De bliver meget grumsede. De bliver faktisk JPG-agtige, når man ligesom bruger Photoshop til dem. Vi kan gemme den som Shock News 5. Ja, jeg har lavet 5 Shock News filer. Det var for at teste en hel masse. Klikker vi igennem. Okay, nu er den vi kalder for billeder. Finder vi Shock News. Har vi den? Shock News 5. Prøv lige at søge her. Shock News. Nå, jo, det er fordi jeg lige skal herind. Så skulle den komme frem. Shock News 5. Advent, som skal vi vores baggrund. Kan de zoome ud? Det ser sådan cirka sådan ud. Kan vi selv få den større, men det ser sådan cirka sådan ud. Jeg synes, det ser pænt fedt ud.
Jeg ved ikke, hvad jeres mening er, men velkommen til at skrive en kommentar. Tak fordi I så med i min lille hurtige guide om hvordan det er med at lave sådan noget sådan fed skrift her. Eller sådan et fedt billede. Ja. Jeg håber I kunne bruge guiden. Hej hej.